Da ETI i Nørresundby ved nytårstid måtte sige farvel til 60 af sine knap 200 medarbejdere, var afdelingsleder Nikolaj Lyngby Kolbe udset til at fortsætte i et andet job i huset. Men i stedet så han snittet til at forsøge sig med iværksætter, og det har han ikke fortrudt. 500 billeder skal Brian Sørensen tage af de 20.000 kvadratmeter tag på IKEAs nybyggeri i City Syd, for at have dokumentation for ordentligt udført arbejde over for bygherrer og myndigheder. Førhen var den slags et farligt mas med digitalkamera og tekstregistrering på computer, men i dag kan opgaven takket være iværksætter Nikolaj Lyngby Kolbe fra firmaet Byggesoft klares med et snuptag. Der har vi lavet et program, der gør det rigtig nemt for håndværkere og andre egentlig at registrere og fotodokumentere det arbejde, de laver. Så der er for eksempel Brian herovre, vi har. Jamen, han skal tage en hel masse billeder af tagelementer, og det gjorde han i gamle dage med digitalkamera og et papir, hvor han skrev ned. Så skulle han komme hjem bagefter på computeren og få alle de her billeder samlet sammen i Word og det rigtige sted osv. Ideen til mobilløsningen fik den dataloguddannede iværksætter fra en bekendt. Jeg mødte en murermester, der fortalte om det her problem, at det her med at tage en masse billeder og få det ind i Word, og så sidde søndag aften og bruge en masse tid på det. Og så kan vi godt lide at lave brugervenlige løsninger. Så jeg tog en snak med ham, og så besluttede vi at lave et projekt sammen med ham, for at finde ud af, om det kunne lade sig gøre i praksis. Da Nikolaj Lyngby Kolbes arbejdsplads, ETI i Nørresundby, ved nytårstid røg ind i en sparerunde, tog han en rask beslutning og gik i gang med at realisere ideen i eget firma. Og det har vist sig at kunne løbe rundt. Vi er heldigvis allerede begyndt at tjene penge. Jeg vil sige 2 måneder, så forventer jeg egentlig, at vi begynder at tjene flere penge, end vi bruger. Det er jo altid sjovt for en iværksætter. Og så er det i øvrigt først til marts næste år, at dørene slås op til IKEAs 30.000 kvadratmeter store bolighus i 2 etager i City Syd.